Mountainbikesporten er vokset kraftigt de senere år, og der er meget trafik på de ruter, som Aalborg Kommune har anlagt. Til glæde for en masse mennesker, som får motion og fartmæssige udfordringer, men det slider også på underlaget. 3 mænd er på vej ind i Hammerbakker. De er udstyret med redskaber, som var de på vej på havearbejde. Men arbejdet, der venter, har hverken noget at gøre med bede eller blomster. De er på vej på en særlig opgave med naturgenopretning. Der kan man også se, hvordan han kører udenom. Tit for folk, de gør for ikke at komme i de mudder her. Opgaven går ud på at reparere de cykelspor i Hammerbakker, som bruges af hundredvis, ja tusindvis af mountainbikere året rundt. For hvis ingen gør noget for at passe og pleje underlaget, opstår der hurtigt store huller og mudder. Jeg tror, det er fint det der, fordi jeg kan se med sten, at det bliver nok kun 3 riller, vi kan lave. Vi er så mange brugere, så den er jo eksploderet enormt, den sport her. Og det tror jeg ikke, de havde taget højde for, dengang de lavede ruterne. Og derfor bliver vi bare nødt til at give en hånd også. I dag skal der graves drænrender, så vandet fra en skrænt kan løbe væk. Der er jo en 5% hældning på gruset, så det lige løber lidt til venstre, så det kan løbe videre. Men det der så vil synke ned igennem, det skal vi også af med, så den ikke bliver mudret nederne. Og så lægger vi de her drænsten, for at vandet det kan løbe ned i det, uden at det er sådan lukket helt til. Når der er gravet, skal der fyldes efter med sten. Se op! Arbejdet bliver påskyndet af de andre cyklister. God tur. Tak skal du have. Til sidst skal der køres grus på. Så mangler der kun kanterne og finish. Sporbyggerne er i tæt kontakt med Aalborg Kommune, som også stiller nogle af materialerne til rådighed. Men sporbyggerne føler sig ikke som billig arbejdskraft. Kommunen de vil ofre et vist beløb på det. Og hvis de skulle have en mand ud og stå og gøre det her, jamen, så bliver det gjort 2 steder, hvor vi for de samme penge kan gøre det 20 steder. Så er der kun tilbage at prøve, om det også virker. Ja, og så skal vi til Løgstør, hvor muslinger satte sit præg på byen.